tilbeder Satan i stedet for Gud. Det er en mega nederen religion, på grund af, at man tilbeder Satan. Det mener jeg er totalt dumt, fordi at Gud er mega sej. Jeg tror, satanisme er tilbedelsen af djævlen, hvilket det jo også er. Der er noget med en ged, der er noget med noget blod, der er noget med noget pentagram, hvilket det egentlig ikke er, fordi pentagram det har noget med andet at gøre. Det er det. Jeg tror, satanisme er også noget med ritualer og dæmonuddrivelse af besatte kroppe og sådan noget. Jeg tror, at satanisme er noget med ofringer. Jeg tror, at satanisme er en overtro. Ja, satanisme det er, når du tror på Satan, og at du har holdningen til, at Satan det er en slags gud for dig, at du dyrker ham. Og ja. Satanisme det er, når man tror på Satan. Og min holdning til det, det er, at det er noget værd pis. Jeg tror ikke selv på det. Jeg synes, det er noget mærkeligt noget at gå og opdrage sine børn til at tro på Satan, hvis ikke man opfører sig ordentligt. Som I kan se, har alle dem, vi har interviewet, ikke haft nogen speciel viden om, hvad det indebærer at være satanist, og hvad satanismen går ud på. De har haft forskellige idéer om, hvordan satanismen bliver dyrket. Nogle troede, det handlede om gederblod, og andre troede, det var en måde at opdrage sine børn på, hvis de var uartige. Det førstehåndsindtryk af satanismen vil vi gerne lave om på i denne fremlæggelse. Der har været mange rygter i årets løb om forskellige rockbands, der har haft okkulte og sataniske beskeder i sine sange, når man blandt andet spiller musikken bagfra. Det I skal høre nu er Stairway to Heaven af Led Zeppelin. Verset spillet først forfra, og efter det spilles det bagfra. But in the long run, there's still time to change the road you're on. Det var en af de mange sange, hvor folk har påstået, at der har været en satanisk besked, når det bliver spillet bagfra. Det er mest rockmusikken, der er blevet betragtet som satans genre. Men der er dog også rap-sange, hvor folk påstår, at der har været sataniske beskeder. Som for eksempel Jay-Z, som vi skal høre nu. 6, 6, 6. Murder, murder, Jesus. 6, 6, 6. Det var så det. Nu skal I se Anton Sander LaVey i et interview, som er grundlæggeren af den moderne satanisme. Ham vil I få meget mere at vide om i fremlæggelsen. To me for many years that there was a large gray area between psychiatry and religion that was untapped, and no religion had ever been based on man's carnal needs or his fleshly pursuits. All religions are based on abstinence rather than indulgence. And all religions, therefore, have to be based on fear. Well, we don't feel that fear is necessary to base a religion on. The fact that religions for thousands of years have been telling people what they should do and what they shouldn't do according to the basic whims of a person who might be running the show is very understandable. We're realists, we Satanists, but we also feel that a person has to be good to themselves before they can be good to other people. So we feel the greatest sin of all is self-deceit. This is a very selfish religion. We believe in greed, we believe in selfishness, we believe in all of the lustful thoughts that motivate man because this is man's natural feeling.